og velkommen til Netto Trailer. Er du i tvivl om, hvilke bremsebakker, som passer til din trailer, så se med her. For at finde de korrekte bremsebakker til din trailer, er der to ting, vi skal finde ud af. For det første, hvilket fabrikat din bremser er i, og hvilken størrelse de skal være i. De tre mest gængse størrelser, der findes på markedet, hedder 160 x 35, 170 x 40 og 200 x 50. Men de fås også i andre størrelser. Du skal starte med at finde typeskiltet, som er fastmonteret på din aksel. Typeskiltet vil fortælle dig, hvilke fabrikat af bremser du skal have. Så det er enten Alco, det er Knott eller det er BPW. Der findes også andre mærker på markedet, men disse tre er de mest gængse, vi oplever. For at finde den korrekte størrelse på dine bremsebakker, så er det vigtigt, at du får afmonteret et af hjulene samt en tromle, for vi skal have målt den indvendige diameter på tromlen samt bakkernes bredde. Det er det, der indikerer, om det er 160 x 35, 170 x 40, 200 x 50 eller noget helt fjerde. Når du har målt og fabrikatet på dine bremser, så er du klar til at bestille på nettotrailer.dk, hvor du finder bremsedele og meget andet til din trailer. Vi har også gjort det nemt for dig på nettotrailer.dk og lave det, der hedder et renoveringskit. Så får du alt indmad, der er i tromlerne. Og hvis du stadigvæk er i tvivl herfra, så er du altid velkommen til at sende mig en e-mail på info@nettotrailer.dk eller give mig et ring på 20 80 14 99. Hej hej.